Kære venner, så tiden nærmer, hvor vi skal i gang med forberedelserne til den mundtlige prøve. I filen eller dokumentet her, der hedder Vigtige datoer, skal I lægge mærke til den 12. maj, som er sidste frist for første udgaven af dispositionen til den mundtlige prøve. Og I skal lægge mærke til den 15. maj, som er deadline for aflevering af en godkendt disposition til mundtlig prøve. Godkendt disposition, det vil sige, at jeg som lærer kan skrive under på, at I lever op til de krav, som er stillet i loven. Og lovteksten har jeg lagt ind i prøveoplysninger, eller de dele af den, som er relevant. For det er nemt, så har jeg bare kaldt den loven. Den ligger her. Der står herinde, at I ved slutningen af undervisningstiden, og det er jo nu, der skal I under vejledning af læreren, der skal I vælge et afgrænset delemne inden for et af de læste emner. Det vil sige, at I ikke skal vælge et emne, som vi har haft det, men vi skal finde et underemne. For eksempel under Children and Parents har vi læst novellen Noel, som handler om børn på et børnehjem. Så kunne det være et emne, man valgte, eller noget i tilknytning til det, vi har haft. Det er jo sådan set noget, I selv skal finde ud af. Og den bedste måde til at få idéer på, det er selvfølgelig ved at gå ind i e-bogen. Det er jo meget nemt, I har jo alle tekster et sted. Scrolle ned over indholdsfortegnelsen der, og tænk på, hvad handlede de der forskellige tekster, vi har læst om. Hvad synes jeg var interessant, og hvad kunne jeg tænke mig at finde ud af noget mere om? Fordi det næste, som står her, det er, at uden for uddannelsestiden, der søger I, altså eksaminanten selv, nogle flere informationer om det emne, som I har valgt. Når I har søgt den viden der, så skal I i gang med at producere en disposition på engelsk på cirka en side for et oplæg, som I skal give til den mundtlige prøve, for det emne, I nu har valgt og fundet viden om. Det oplæg eller den disposition, altså den, jeg skal have i hvert fald første udgaven af den 12. maj. Og det kan godt være, at der er nogle ændringer, noget jeg beder jer om at undersøge lidt mere, eller nogle oplysninger, I ikke har givet. Og der har I så 3 dage indtil den 15. maj, hvor den skal være afleveret. Den skal være afleveret, for det er jeres billet, det er jeres adgang til at overhovedet kunne komme op til den mundtlige prøve. Så de, der ikke afleverer det her, vil ikke under nogen omstændigheder kunne komme op til prøven. Som I kan se i den videre tekst her, så er det emne, I vælger, det er grundlag for en ukendt tekst, som jeg skal ud og finde til jer. Og det er selvfølgelig også rart for mig at få at vide, hvad I vælger så tidligt som muligt, så jeg kan begynde at søge nogle gode tekster og eksamensopgaver til jer. Til selve prøven, der skal I så forberede jer, som I kan se, 25 minutter på den der ukendte tekst, jeg har fundet, som altså også har sammenhæng med det emne, som I har valgt. Og dels derefter så skal, altså I har den forberedelsestid først, men selve prøven indledes med, at I skal give 5 minutters oplæg ud fra jeres disposition. Det er 5 minutter, det er ikke 3 minutter, det er ikke 7 minutter, så I er nødt til at træne det oplæg derhjemme, så I ved, at I rammer 5 minutter så præcist som muligt. Det er nemlig et forberedt oplæg, det er ikke bare sådan, hvad I lige kan finde på at sige. I bliver bedømt på, om I kan præsentere, om I kan I præsenterer stoffet. I må jo ikke sidde og læse op, det ved I alt om. Men at I kan ramme 5 minutter, fordi det her, det er noget, I har arbejdet på, som om det var en gymnastikprøve måske, I skulle op til. At man har stået de flikflak nogle gange, i det sprog her, at I har præsenteret nogle gange, enten over for en medkursist, eller over for jer selv foran spejlet med stopur eller hvad, men I har prøvet at give det oplæg nogle gange, fordi I bliver også bedømt ud fra, hvor gode I er til at præsentere et stof, og hvor velforberedte I det hele taget virker. Efter I har givet jeres oplæg, hvor vi ikke blander os, vi er lyttende, så har vi et par minutter, sensor og jeg, til at stille et par uddybende spørgsmål. Herefter kommer en samtale på engelsk, kan I se, mellem eksaminanten, det er jer, og mig, eksaminator, med udgangspunkt i den ukendte tekst. Det vil sige, det forventes ikke, at I sidder og genfortæller den ukendte tekst, men at I tager nogle hovedelementer frem for at sige, hvad der var vigtigt i den. Og så
begynder vi altså at perspektivere, det vil sige at trække tråde til nogle af de andre læste tekster. Fordi jeg har jo valgt ud fra et overordnet emne, enten Manners and Respect, Children and Parents, Single and Couples, eller måske Friends and Bullies. Der har jeg valgt et underemne, og der er jo nogle tekster, som har givet jer idé til at vælge det emne, og der kan man måske komme ind på nogle elementer fra de tekster, som man også viser, at man har læst noget i årets løb. At eksamen er indrettet på den måde er også en sikkerhed for jer, så læreren ikke skal finde på et eller andet og sidde og snakke om og kan spørge om hvad som helst, men at vi nogenlunde holder os til det emne, som I selv har valgt. Og det kræver altså den her forudgående forberedelse, at I selv har søgt informationer og lavet en disposition. I kan læse fra vejledningen her lidt længere nede. Vejledningen er ikke det samme som loven, men det er sådan en, ja, som det hedder, en vejledning til, hvordan loven er tænkt. Der står lidt det samme, og så er der ellers lagt op til nogle eksempler, som jeg vil vise jer lige om lidt, som også ligger i vejledningen. Men I skal lægge mærke til, at der står her, at i dispositionen skal kursisten vise, at hun selv har søgt yderligere information om emnet, f.eks. via internettet eller uddybende litteratur. Og det skal angives ved, at man på den her disposition, at man skriver, hvor man har sine kilder fra. Og det er blandt andet det, jeg tjekker, når jeg ser den, det er, har I læst noget ud over det, som vi har til eksamen, eller som vi har læst i årets løb. Og det er jo kun læreren, der kan, fordi censor får ikke at vide, hvad vi har læst i årets løb. Men jeg er garant for, at jeg kan sige, at jeg kan se, at I selv har været ude at søge. Og det skal I. Ja. Så jeg skal vurdere, at det I har fundet er selvstændigt, og ikke en gentagelse af stof fra undervisningen, kan I se. Jeg går ikke ind på, om det er hvad skal man sige, korrekt skrevet, eller om jeg kan lide det emne, eller hvad jeg tror, der er klogt, eller hvad det er. Jeg går ind på, om det her det kan bære, og om der er et oplæg, der kan gives på cirka 5 minutter. Vurderer, om det er alt for lidt, eller det er alt for meget. Men ellers så er det jo op til jer at få det til at passe med de 5 minutter. Det er det, der ligger i jeres eksamens forberedelse i det hele taget. Går vi tilbage til mappen her med prøveoplysninger, kan vi tage den næste, som hedder den mundtlige prøve. Undskyld, nej, det skal vi ikke. Det var den, der hedder skabelon, vi skal have fat i. Skabelonen I kan bruge til disposition, når I nu har søgt et stof, har I lagt ind til jer, og når I skriver i den, så forsvinder det der orange, når I printer den ud. Men det skal I skal skrive jeres kursist navn selvfølgelig, og jeres kursist nummer. Så skriver I det overordnede emne, som I har valgt, altså et af de 4 emner, vi har haft. Og i stedet for disposition, så ændrer I til det, jeres delemne skal hedde, og så skriver I et antal punkter her. Her anviser man kun for eksempel have 3 punkter med nogle underpunkter, men det kan godt være, at I tænker, jeg vil gerne have 3 punkter til det sidste, eller det er jo sådan set op til jer at ændre på den her, så den passer til det behov, I har. Det, der så også er vigtigt, det er hernede anvendte materialer, altså de der kildeangivelser, og så selvfølgelig VUC og så plads til lærerens underskrift dernede. Den skal jeg nok sørge for at komme på, hvis tingene er i orden. Så selve skabelonen behøver ikke selv at finde ud af, det skal helst også holde sig på en side, så det er så ens som muligt for alle. Til sidst vil jeg lige vise jer et par eksempler på, hvordan sådan en diskussion kunne se ud. Her er et eksempel på en klasse, som har læst noget om India and Indians Today, og der er så en kursist, som har valgt The Indian Caste System, altså har valgt noget ud fra det overordnede emne. Og kursisten har så valgt at fortælle, hvordan det her kastesystem er opbygget, noget om, hvordan det har udartet sig i historien, og konsekvenserne af, at man har det her kastesystem. Det ser selvfølgelig vældig vanskeligt ud, når man ikke selv har læst om det, men det er sådan hovedpunkter af, hvad man vil vide, hvis man har sat sig ind i det her emne. Hvad der så også er vigtigt, det er, at der her forneden er angivet. I kan se, at der er en bog, man har brugt, 2 bøger, man har brugt, og så er der et par
netadresser, og så er der en film. Det er så der, kursisten her har sin viden fra. Og det læreren skriver under på, det er, at man vurderer, at det her vil passe sådan i hvad skal man sige, til en hurtig gennemgang på 5 minutter. Det kan nås. Man skal ikke sige en hel masse til hver punkt. Man kan måske overveje, om man kunne skære det lidt ned. Men også at læreren vurderer, at det materiale, som kursisten har kendskab til, det er ikke noget, man har fået af læreren. Det er noget materiale, man selv har fundet frem til. Og så er det sådan set bare, der mangler en lærerunderskrift her, og så kan den afleveres. For at vise, at man også kunne for det samme emne vælge noget helt andet. Det er det samme emne, man har arbejdet med i klassen her, men en anden kursist har sagt, nej, jeg vil hellere arbejde med arranged marriages. Og der har man så undersøgt nogle ting, blandt andet hvordan indiske piger bliver opdraget, hvordan de er som teenager, og hvordan det er, når de bliver gift, og hvordan livet er for dem, efter det bliver gift. Her er det noget andet. Noget af materialet kan jo godt være det samme, men det er nogle andre adresser, der er brugt. Men det er i hvert fald noget, som man ikke har anvendt i undervisningen. Det er noget, kursisten selv har fundet. Og hvis læreren mener, at det her det kan også passe i omfang, og man kan skrive under på, at det her har kursisten selv fundet, jamen så kan man også godkende den her disposition som grundlag for 5 minutters samtale, eller 5 minutters oplæg eller præsentation til prøven, og også som oplæg til et par spørgsmål og lidt samtale senere. Man kan se her, at der er brugt Wikipedia, og det er jo ikke, fordi man ikke må bruge Wikipedia. Der står rigtig mange gode ting. Men jeg vil advare på forhånd, at det sælger en dårlig signal, hvis man det eneste, man sætter på hernede, det er bare lige Wikipedia. Det er et signal om, at det var det eneste, jeg lige gad at gå ind og tjekke, så jeg har ikke gjort mit forarbejde særlig grundigt. Find noget ekstra materiale. Det er jeres visitkort for, hvor meget I har gjort ud af forberedelserne til jeres prøve, og det er de mennesker, der skal vurdere jer ret trænet i at se, om det er en, der gør noget ud af det, eller det er en, der prøver bare lige hurtigt at komme igennem. Jeg vil sige, I får ikke karakterbedømmelse ud fra selve dispositionen her, men man kan ikke underkende, at man lægger vægt på, eller at du får et førstehåndsindtryk af kursisten ved det, du ser. Det er jo rent menneskeligt. Nogle gange så spørger kursister også, om må der godt stå noget dansk hernede. Og det må der sådan set godt, men jeg vil jo ikke anbefale jer kun at læse danske tekster. Det vil være direkte dumt, så skal I jo sidde og oversætte det, og der kommer måske også nogle danske indtryk ind over. Og det er jo smartere, når man går til engelsk, at man læser noget på engelsk, og man lærer nogle nye gloser, i stedet for at man har siddet og taget den nemme, og sidder og læser noget dansk, og ikke rigtig ved, hvad det hedder, eller hvad man skal udtrykke det på engelsk. Jeg bliver også nogle gange spurgt om man godt må gå op i et eller andet fra dansk. Altså, det vil sige, det er engelsk, I går op i, og det vil være dårlig vejledning fra min side, at det er ok, at man går op i en ferierejse fra Nyborg, eller hvordan I nu holder jul i jeres hjem, eller noget af den stil. Der er et fagligt mål, der hedder, at I skal sammenligne med egen kultur. Og der er det jo dårligt at vejlede jer til at gå op i noget, som I kender, og så I går op i noget dansk, så er vi jo nødt til ved prøven at spørge om, hvordan er det så i England eller USA med de ting, du sidder og siger, hvis I slet ikke har undersøgt det. Vi kan jo ikke sidde og bedømme, om I går op i jeres eget liv, hvor gode I er til det, altså den viden, I har i forvejen. Det vi skal bedømme, det er jo også, om I har en viden om, altså fra engelsktalende lande, om kulturen der. Så det nemmeste er jo, at I undersøger og demonstrerer en viden fra engelsktalende lande, og så vil man jo altid kunne sammenligne med et eller andet fra sin egen kultur, for det kender man jo til i forvejen. Det sidder ligesom som en indre viden on the backbone, i stedet for at I bliver spurgt om noget, som I slet ikke har. Jeg har været ude for et kursist, som var oppe i Young Moms, og hun fortalte om sit eget liv, og hvordan hun havde opdraget med sit barn, og det var så udmærket.
Men når hun nu slet ikke kom ind på noget fra et engelsktalende land, så var man nødt til at spørge ind til, om hun vidste, hvordan forholdene var for young moms i England, eller hun har set noget i fjernsyn eller et eller andet. Det havde hun ikke. Og så kan man sige, jamen altså, vi kan jo ikke give hende karakter for den viden, hun har om sit eget liv. Det er ligesom ikke det, der står, vi skal i målbeskrivelsen i engelsk. Og hun havde åbenbart ikke nogen viden om, hvordan det foregik i engelsktalende lande. Altså må man sige, at hendes viden om det rent kulturelle lå i hvert fald på det ud, hun havde valgt på et nulpunkt. I skal vælge et eller andet, som I synes har været interessant i løbet af året, og så skal I undersøge noget mere om det, og så skal I lave sådan en disposition her, og den disposition skal I træne ud fra, at I kan lave et oplæg, som varer så tæt som muligt på 5 minutter, og I skal selvfølgelig også have en lidt større viden, end det I kan nå at sige på 5 minutter, så I kan svare på eventuelle spørgsmål, og også at i det hele taget i samtalen, der kommer efter, afslører, at I ved mere, end hvad der bare kan nås at sige på 5 minutter. Rigtig god arbejdslyst, og jeg er behjælpelig med vejledning. Vi har nogle ekstra coach-timer, men det er jer og ikke læreren, der skriver den her disposition. Rigtig god arbejdslyst.